Hej, jeg vil i den her video anbefale kombinationen en Zigbee lysdæmper sammen med en dæmpbar pære, som understøtter dim tone eller warm to glow. Det er en teknologi, der gør, at pæren bliver mere gulig når den dæmpes, altså en varmere farvetemperatur. Og det er en rigtig to god kombination, de to, fordi en Zigbee lysdæmper optræder i alle Zigbee-systemer som en farveløs dæmpbar pære. Og det fungerer fantastisk godt, fordi i Zigbee-standarden, så er det det eneste, man er rigtig blevet helt 100% enig om, hvordan det skal fungere. Det er en farveløs dæmpbar pære, så det fungerer i alle forskellige systemer. Du kan købe din kontakt, og så kan du skifte din gateway hub bridge til noget andet senere, og du skal ikke rundt og købe nye kontakter til det hele, så det er en rigtig god investering. Og når du så kombinerer det med en, far, med en pære, som bliver mere gullig, når den dæmpes, ja, så har du både en pære, der kan Dæmpes op og ned og skifte farvetemperatur. De to ting er godt nok forbundet sammen, men det er jo lige netop den kombination, du gerne vil have. Du vil gerne have, at lyset bliver bedre gulligt, når det dæmpes. Som om aftenen, så kan du gemme dæmpe lyset, og så bliver det mere varmt og behageligt. Og om dagen, hvis du har brug for at gøre rent, eller om der er et sted, hvor du ikke kan se så godt, fordi der ikke er direkte sollys, så kan du skrue helt op, og så bliver det mere blåligt, men den blålige farve, den matcher den farvetemperatur om dagen, så det ikke ser underligt ud, fordi det er gulligt. Rigtig god kombination. Og samtidig med, fordi at der er en indbygget kontakt, så virker det også, selvom hele dit Zigbee-netværk er i stykker. Eller du slet ikke har et, fordi nu Uh, har du solgt boligen, og den nye ejer har overtaget, og det tager noget tid, hvis overhovedet den nye ejer vil overtage eller have sit eget i system Det kan jo godt være, at han eller hun ikke vil det, men så virker kontakterne stadigvæk. Det er en rigtig god kombination. I forhold til, hvilke uh, pærer du skal købe, så har jeg observeret, at hvis du køber pærer, der har et højere wattantal, så fungerer det bedre, fordi mange af de her lysdæmper, de har det skidt, når at det vandforbrug er lavt, især hvis du vælger at ikke forbinde neutral. Og på nogle af kontakterne, så kan du vælge, om neutral er forbundet eller ej. På andre, der skal det være forbundet, og på en enkel så er der slet ikke muligheden. Og dermed også den eneste, jeg vil direkte fraråde, det er den gamle sorte indbygningsdæmper øh, for Lars Knusens. den sælges ikke længere af gode grunde fordi der er ikke nogen neutral forbindelse og øh, det er sådan et problem så hvis vi for fx tager den her pære her det er en med et lavt wattantal, og hvis vi sætter den i her ja, så er den der og vi kan tænde kan vi tænde ja vi kan tænde og vi kan slukke for den så langt så godt men nu fjerner jeg lige den her lille trylleklods her og så er den altid tændt. Og det her, det er sådan en Active Load fra Northtronic, Den kan jeg godt anbefale, bortset fra prisen på den. Men øh, den øh, simulerer simpelthen øh, en pære mere parallelt med den her, og det gør så, at øh, det fungerer bedre. Fordi problemet er her, at den her pære alene, der er der så meget krybestrøm igennem systemet, at pæren altid er tændt, selvom jeg har slukket for den, så du kan simpelthen ikke slukke pæren. Det er jo ikke særlig godt. En anden måde at løse systemet på, det er bare at tage en anden pære og, og sætte på, så har du også det. Det er kun et problem øh, ved det meget lave øh, energiforbrug. Lige netop for den her pære. Men det er også den eneste, jeg har observeret det med. Der er også en anden pære, jeg har observeret mærkelig øh, opførsel på, og det var også et med et lavt vatforbrug. Så generelt vil jeg anbefale, at du køber en dimtone eller warm glow to warm pære øh, med ikke det aller laveste vatforbrug, øh, 6 watt eller deromkring, så, øh, så får du noget, der fungerer rigtig godt sammen med dem alle sammen. Også den her mærkelige en her. Med forhold til, hvilken lysdæmper du skal købe, altså kommer vi ikke uden om den her, som er super god. Det er en til din skene. Så hvis du står og skal bygge et nyt hus, så vil jeg helt klart anbefale, at du tager tændledningen for alle dine mekaniske kontakter og fører hen til øh, til elskabet, og så for elskabet fører tændledningen efter den her, altså den der rent faktisk tænder for pæren fra den her, hen til lampestedet. Så har du alt dit ZigBee udstyr samlet et sted, i stedet for at det er gemt ind alle mulige mærkelige steder. Man kan udskifte, hvis man gerne vil have det noget andet igen, uden at skulle pille alle mulige steder. Det er rigtig god. Og så er energilav forbrug på den her, også overraskende lav. Den her har et energiforbrug på kun 0,18 Watt konstant. Det er langt de fleste har det dobbelte eller tredobbelte energiforbrug af dem jeg har testet her. Så så langt så godt. Det er de korte anbefalinger. Jeg har lavet en lang video, men den er så langt, at YouTube-algoritmerne ikke vil kunne lide den. Den linker jeg til her, og, eller for enden af videoen her, så du kan se den. Hvis det interesserer dig mere at se alle de her forskellige kombinationer, hvad der er godt og hvad der er skidt. Men altså, langt de fleste gør det faktisk udmærket, og det er godt. Tak for den her gang.